Den mand, der kommer herind i studiet og sætter sig i den stol lige om et øjeblik, han var engang fast mand på det, efter min mening, bedste danske fodboldlandshold nogensinde. Og så var han også anfører for sin klub i Italien i den dengang bedste fodboldrække i hele verden. Det er selvfølgelig et par dage siden. Han er nu blevet 65 år gammel, og ja, i dag der lever han som en af at sælge tøj. Nu skal vi allerførst se ham på et foto fra 1985, dengang i bar mave. Jeg kan jo citere til billedet her slagsangen Recepten, som den lille store Claus klapper vi med hatten dags. Og så kan jeg jo godt sige velkommen til dig, Claus Berggren. Kom indenfor, for jeg ved, at du hader sikkert at starte ude. Tak skal du have. Ja, det har jeg aldrig prøvet. Hvordan var det så? det var hårdt, men okay, vi er i gang. Fotoet der, kan du huske det? 1985 Oslo? Ja, det kan jeg, for det var jo måske et af de lykkeligste øjeblikke i mit liv. Vi havde lige slået Norge, og dansk fodbold havde for første gang nogensinde kvalificeret sig til Mexico VM 86. Og du scorede 2 mål? Jeg lavede også 2 kasser. Jeg sad faktisk og så målene i går, og det sidste mål, du scorer til 5-1, ja. Det er sådan typisk Claus Berggren. Du kommer blæsende nede bagfra, og så får du en bold fra Michael Laudrup. Præm Elka, tror jeg, det var. Det var en af dem i hvert fald. Ja. Og så scorer du. Ja. Var det sådan dig i en nødskal? Altså på landsholdet var det jo ikke mig i en nødskal at lave mål. Jeg lavede jo ikke så mange mål på landsholdet. Jeg var tæt omkring situationerne, hvor der blev lavet mål, men jeg lavede jo ikke så mange på landsholdet. Jeg lavede mange på klubhold. Og har været topscorer i næsten alle de klubber, jeg har spillet. Jeg har været topscorer i Olympia, jeg har været topscorer i Pisa, og jeg har faktisk også været topscorer i Roma. Så jo, jeg kunne godt lave mål, men på landsholdet var det ikke mit varemærke. Vi skal rundt om dit slid og dine mål og alt det, der er sket i din meget lange og flotte karriere i Lyngby, i Pisa, i Roma, i Torino og naturligvis på mit yndlingslandshold, 80'er-landsholdet. Du har også taget trøjer med, dem kigger vi på lige om lidt. Ja. Claus Berggren, rigtig hjertelig velkommen, og velkommen til Vi Elsker Fodbold. Jeg har allerede strejfet det. Du er blevet 65 år gammel, en halvgammel mand. Ja. Du har 2 børn og børnebørn der. Ja, det er skønt. Ja. Det er skønt. Jo. Kan du skifte blæ og sådan noget? Det er ikke lige den afdeling, jeg har gjort med. Men jeg kunne nok, hvis jeg skulle. Ikke? Ja. Føler du dig som en gammel mand, eller hvordan? Det synes jeg ikke. Altså, alder, det er sådan noget mærkeligt noget. Ikke? Og 65, det lyder voldsomt, men jeg føler mig ikke sådan. Altså, jeg er meget aktiv. Jeg dyrker masser af sport med en masse af mine gamle kammerater, specielt kammerater fra Lyngby-tiden, vil jeg sige. Ikke? Jeg spiller masser af golf. Jeg løber ud i Dyrehaven et par gange om ugen og spiller tennis og spiller også lidt paddel. Og så nej, jeg føler mig på ingen måde gammel. Spiller du fodbold? Det gør jeg faktisk næsten ikke mere. Det er fordi, min gamle knæ ikke kan tåle det. Og så er det fordi, der er opfundet noget, der hedder kunstgræs, som jeg synes er noget forfærdeligt noget. Mm. Og det ødelægger faktisk mine ben, fordi man står fast. Man kan ikke glide, som man kan på græs, så det kan min knæ ikke lide. Når du så sidder med ubelastet knæ hjemme i sofaen, ser du så meget fodbold? Ikke specielt. Jeg ser næsten kun fodbold, hvis det er creme, eller hvor der er store følelser. Jeg har svært ved at se, altså en venskabskamp gider jeg ikke se, altså for der er ikke følelser nok i. Men jeg elsker alt topsport, hvor man ser kæmpe følelser. Så er det faktisk ligegyldigt, om det er fodbold, eller om det er bowling, eller hvad. Det er næsten ligegyldigt. Bare det er topsport, så elsker jeg det. Er det en følelse, du kan huske fra dengang, du selv spillede denne her, sådan, at det var toppen, og der var en masse på spil? Jeg vil sige, når man spillede 7 år i Italien, og ved, hvor meget fodbold betyder for en italiener, så er jeg vant til, at hver eneste gang, jeg gik på banen, så galt det nærmest liv og død. Og den følelse, den stressfølelse, det er jo nok den, jeg godt kan lide, og hvis jeg skal se det nu om stunder på tv eller på andre måder, det må godt gælde liv og død. Og liv og død var det så de 4 år, du var i Pisa, og 7 år i alt i Italien. Lad os starte vores snak der, Claus. Ja. I midt-80'erne, anfører i Serie A i Pisa, du spillede 7'er, altså ja. Nummeret på ryggen. En position, man kaldte tornante, sådan noget hængende angriber. Ja. Vi har et billede af dig her. Ja. Fra Pisa-tiden. Ja. Hvad var en tornante? Tornante, det betyder sådan set at komme tilbage, løbe tilbage. Tornante, det kan man kalde lidt en hængende angriber. Det vil sige, at der var 2 angriber, og så var der på højre kanten en tornante. Og det var mig, det var 7'eren. Og
Jamen, det var faktisk en rolle, jeg befandt mig meget godt i, for da jeg spillede i Lyngby inden, der var jeg jo angriber. Men på grund af, at jeg havde så nemt ved at løbe, så løb jeg hele tiden med tilbage, og det kom naturligt for mig. Så da jeg spillede Tornante i Pisa, der løb jeg hele tiden med tilbage, men jeg gjorde det også af en anden årsag, for dengang i 80'erne, når man spillede, alle de spillere, som nærmest var angriber eller forreste midtbanespillere, de blev mandsopdækket. Man spillede mand-mand i Italien. Det vil sige, at jeg blev mandsopdækket af en i hver eneste kamp. Og det vil sige, at jeg vidste jo godt, at de italienere, de er jo som en Ferrari. De er lynhurtige, men de holder ikke så længe. Og jeg var måske lidt mere en skandinavisk type, jeg kan kalde mig en Volvo. Jeg kunne blive ved og blive ved og blive ved. Ikke? Mm. Og det, jeg så fandt ud af, det var jo, at ham spilleren, som mandsopdækkede mig, hvis jeg ligesom skulle have en chance, så løb jeg ham træt. Så det vil sige, udover at jeg løb tilbage, fordi jeg gerne ville hjælpe holdet i alle de situationer, der var, så ham, der var der, han fulgte jo efter mig. Ja. Og han blev så mere og mere træt, og derfor kunne jeg nemmere smutte fra ham længere hen i kampen og gemme mig og lave de mål, som jeg nu engang gjorde. Men det var en del af den rolle, jeg udviklede, vil jeg sige. Og det skal vi snakke mere om senere, også det, du kalder den usynlige spiller, for det var også en del af dit, hvad kan man sige, profilen, det der kendetegnede dig dengang. Og det er ikke, fordi du var usynlig, men jeg tror godt, du ved, hvad jeg mener. Ja. Det her billede, vi viste for et øjeblik siden, ikke? Vi kan lige kalde det frem igen. Fordi der løber du rundt i en Pisa-trøje. Udover, jeg synes, det er en fantastisk flot trøje, ja. Så har du også undertrøje på. Ja. Og det var noget med, at det der, I spillede i, det var nærmest svætre. Jamen, jeg vil sige, at bluserne var fantastisk, men det var uldbluser. Og spille klokken 4 om eftermiddagen, som vi jo gjorde altid, det var klokken 4 eller klokken 3, midt på dagen i solskin i en uldbluse. Altså, det var helt udholdeligt. Mm. Så jeg skulle altid have en lille, tynd bommelsbluse indenunder, for den krassede, specielt når den blev våd. Så det var nærmest tortur at spille i dem, men det gjorde man. Ja. Vi har et andet billede fra din Pisa-tid, som er meget specielt. Det her, fordi der er du også den her uldbluse på. Vi skal også bemærke anførerbindet, fordi du var jo ikke kun den første udlænding i Pisa. Du var også den første udenlandske anfører af gode grunde. Hvad er der sket? Jamen, der er sket det. Vi spillede faktisk mod Juventus, og de havde en spiller, der hed Manfredonia, som senere hen blev holdkammerat med Michael Laudrup i Lazio. Og i den kamp, der havde han åbenbart svært ved at følge mig, og så på et tidspunkt, der hiver han mig i trøjen, og den går så i stykker, og den trøje har jo sidenhen fået sin helt egen historie, fordi den er ligesom et symbol for krigeren, Pisa-spilleren, der kæmpede for trøjen, der kæmpede for sejr, der kæmpede for Pisa. Spillede du kampen færdig i den der? Det gjorde jeg. Jeg havde den resten af kampen, ja. Og det var nok, fordi der var ikke engang tid til at gå ud og skifte trøje. Vi var i gang med en krig mod Juventus. Hvornår skete det første i den her leg? Ja, det kan jeg ikke huske. Det kan jeg ikke huske. Ja. Det var nok sket i anden halvleg, for ellers havde jeg nok fået den skiftet. Ja. Men det sjove omkring den bluse er, at den udover den er blevet sådan et historie for Pisa og det hele, så er det faktisk, at blusen efter kampen, der kan jeg faktisk huske, at jeg smed den ud til en tilskuer. Og jeg ved faktisk, at i dag, der er den kommet på museum i Pisa. Der er et museum i Pisa, som har opbevaret den trøje. Og det er et kæmpe klinodie i Pisa-historie. Og der var også en anden sjov historie omkring det, for jeg kan huske det måske sådan en 10-15 år siden, hvor jeg kom tilbage til Pisa. Og så hang den plakat overalt i bybilledet. Jeg tænkte, hvad altså sker billedet der? Billedet af den, lige præcis den hang der. Men den brugte man for at markedsføre den nye sæson, at nu skulle man støtte Pisa og købe sæsonkort til den nye sæson. Så den trøje, den er på en eller anden måde blevet et symbol på Pisa på alle mulige måder. Og den er som sagt på museum. Og ja, den... Der er også noget med, du har den hængende på væggen derhjemme. Jeg har den hængende derhjemme, ikke kun som billede, ikke som original, fordi den er som sagt på museum i Pisa. Den tid, du kom derned, du er i start 20'erne, da du kommer til Pisa som den første udlænding, og altså et virkelig kæmpe skifte i dit liv fra Lyngby. Hvordan var det for dig at komme ned og blive stjerne og blive anfører og blive en af alle kendte? Nu vidste jeg jo ikke, at jeg blev stjerne, men jeg var 24 år gammel og havde besluttet, at jeg ville gerne til udlandet, hvis det rigtige tilbud kom på det rigtige tidspunkt. Jeg var i gang med at læse til CAN-mærk og var meget fokuseret på at blive færdig på med min CAN-mærk først, for det så havde jeg noget at falde tilbage til, hvis det var. Og på det tidspunkt der havde jeg fået tilbud om at komme til udlandet adskillige gange fra forskellige klubber. Jeg kan også huske på et tidspunkt, hvor Ivar Nielsen og jeg nede og besøgte Søren Lerby og Frank Andersen nede i Ajax. Mm-hmm. Og vi boede hos dem begge to dage, 3 dage, og efter
efter træningsopholdet fik både Ivan og jeg tilbudt kontrakt i Ajax, men der var ingen af os, der sagde ja. Så det lå ligesom hele tiden i luften, at på et eller andet tidspunkt, der skulle jeg nok ud og prøve. Prøv lige at fortælle mig helt kort, hvorfor sagde du nej til Ajax Amsterdam? To ting. Pengene var ikke store nok, og jeg var ikke færdig med min uddannelse. Det var det rigtige. I omvendt rækkefølge. Jeg var ikke færdig med uddannelse, og pengene var ikke store nok. Der var nogle andre ting på vejen. Noget fransk og noget amerikansk. Det kan være, vi også ender tilbage til det. Ja. Men når du så ender i Pisa, er det fordi uddannelsen var rigtig oppe? Det er timingen. Altså, jeg vil blive færdig med min kan-mærke-opgave om sommeren. Jeg manglede at lave min hovedopgave. I Italien på det tidspunkt, det var jo verdens bedste liga. Det var der, alle de bedste spillere i hele verden spillede. Så da tilbuddet kom fra dem, så var økonomien også i orden. Og så tænkte jeg, okay, jeg tager 2 år til Italien, prøver at se, hvad det er, om det er noget for mig. Og hvis det ikke er noget for mig, så går jeg tilbage og bruger min kan-mærke, og så laver jeg et eller andet i den verden. Så det var bare nærmest lige på prøve. Jeg ville prøve 2 år dernede. Og du fik jo et lykkeligt liv dernede? Jeg fik et fantastisk liv. Jeg fik jo 7 dejlige år dernede og var så heldig. Og jeg tror, at en del af, at det gik så godt, det var jo, at jeg kom godt fra start. Altså, jeg kommer derned, og efter 6 eller 7 kampe, der ligger Pisa nummer 1 i Serie A. Det er første gang nogensinde, de er i Serie A. Det er første gang, de har en udenlandsk spiller på holdet og det ene og det andet. Vi ligger nummer 1 i Serie A, og jeg er topscorer i Italien. Altså, det gav mig ligesom lidt arbejdsro fremover. Ikke? Du er jo generelt i den tid, specielt i Pisa, men også, du kommer senere til Roma og Torino, en kæmpe succes. Men noget, der har undret mig, det er, at du kunne også være kommet til Napoli. Ja. Det sagde du nej til. Det var først senere. Det var i efter de 4 år i Pisa, hvor det var gået rigtig godt. Ja. Der var jeg umiddelbart et forholdsvis eftertragtet emne med de evner, som jeg havde. Og præsidenten i Pisa havde faktisk holdt mig til Napoli. Og det tror jeg, en af årsagerne var til det, det var, at Diego Armando Maradona ville have mig. Og det var jeg jo meget bæret over, at han ville spille med mig. Men det skyldes nok, at Pisa året inden, der vandt vi faktisk over Napoli på udebane 1-0. Hvilket den dag i dag er den største tipsensation, der nogensinde har sket i italiensk fodbold. Ja. Vi vandt 1-0 dernede over Diego, og jeg scorede målet til 1-0. Og jeg ved ikke, at... Ja, jeg var åbenbart meget efterspurgt. Men der sker jo det, at præsidenten har solgt mig til Napoli for noget, der svarer til 3 milliarder lira dengang. Cirka 18 millioner kroner eller andet. Men dengang var reglerne noget anderledes. Jeg havde på det tidspunkt talt med Sven-Jørgen Eriksen, som var træner i Roma, og som efter min mening på det tidspunkt var verdens bedste træner sammen med Sepp Piontek. Så jeg havde sagt ja til ham. Jeg ville godt spille med ham her, og... Der sker så det, at da præsidenten kalder mig ind på sit kontor for at fortælle mig, at jeg er solgt til Napoli, så siger jeg, nej, det er jeg ikke. Jeg har skrevet kontrakt med Roma. Så bliver han totalt så også. Præsidenten, det var Romeo Anconetani, en meget stor personlighed. Ikke? Han gik fuldstændig amok, men så satte han sig lige ned, og så begyndte han at sidde og regne lidt. For dengang, der galt nogle andre regler med transfer og sådan noget. Så det var noget med, hvor gammel jeg var, hvor meget jeg fik i løn og alt muligt andet. Det kunne han så gange sammen, og det korte og lange var, at i stedet for at blive solgt for 18 millioner til Napoli, så blev jeg solgt for 24 millioner til Roma. Du kan jo kende ham. Det er Romeo Anconetani, fantastisk menneske. Ja. Så jeg endte med at blive solgt for 24 millioner kroner til Roma, så det endte med, at han gav mig et kæmpe kys på kinden, for så havde han lige tjent 6 millioner ekstra. Ikke? Men du kunne også have spillet med al respekt for Roma, altså med selveste Diego Maradona, så var du måske også blevet italiensk mester. Vi har faktisk et billede, hvor, hvor I er sammen på banen her, der spiller du for Pisa. Ja. Var der også noget i det, hvad kan man sige, det gale hus, som Napoli var, som trak dig væk derfra? Altså, jeg er et meget socialt menneske, og jeg kan godt lide at være sammen med mennesker og møde mennesker på gaden. Og jeg vidste, at napolitanernes kærlighed for fodbold var så stor og så enorm. Så hvis jeg flyttede til Napoli, så ville jeg ikke have mulighed for at have noget som helst privatliv. Mm. Altså, de ville æde dig råt. Og det følte jeg ikke rigtigt, at jeg havde lyst til at opleve. Plus, at... jeg havde jo fået tilbud fra Roma og Sven-Jørgen Eriksen, om jeg ikke ville komme og spille hos ham, og det ville jeg faktisk heller. Og jeg er også glad for det den dag, da jeg ikke gjorde det. Altså, man kan godt sige, er du ikke ærgerlig? Altså, spille med Maradona, blive italiensk mester og alt det der. Jo, men vi så jo også, hvor svært Maradona havde det uden for banen med mafiaen og med stoffer og alt muligt andet. Ikke? Og jeg tror ikke, at jeg selv var røget i det, for jeg mener selv, at jeg har en styrke for at stå imod alt det der, men nogle gange bliver du altså grebet ind i noget, som du ikke selv ønsker at blive grebet ind i. Ikke?
Så den tilværelse, du havde, og lad os vende tilbage til Pisa, den var jo meget fredelig. Du kunne godt gå på gaden i byen med det skæve tårn, ikke? Du kunne godt leve et hyggeligt liv. Det kunne jeg godt, men der var masser af kærlighed. De var søde til at komme ind og klappe ind på ryggen og bede om autografer alt med. Men altså, det var til at klare. Det var ikke på en måde, så det var ulideligt. Altså, det var faktisk super behageligt, for det, jeg vil sige, 10 ud af 10 kommentarer var komplimenter. De var positive. Så du skulle ikke gå og gemme dig? Jeg skulle ikke gå og gemme, og jeg skulle ikke gå og forklare noget. Det kom jeg til senere i Rom, det kan jeg fortælle på om bagefter, men i Pisa behøvede man det ikke. Jeg ved ikke, om du kan huske det, men i 1985 i Pisa, der ringer jeg til dig. Jeg er i Verona, og jeg repræsenterer Frederiksborg Amtsavis. Ja. Og jeg ringer til dig og får fat på dig. Jamen, du har ikke mobiltelefon. Jeg har sikkert fanget dig hjemme i din lejlighed i Pisa. Og eller på restaurant Emilio. Ja, nemlig. Var du dernede? Det tror jeg, det var. Okay, den tror jeg, nemlig, fordi du siger ja, og jeg kommer ned til dig halvanden, to dage efter, og du henter mig på banegården. Det var pisse sødt af dig, Claus. Ja. Jeg kom fra Frederiksborg Amtsavis. Det var ikke måske livet om at gøre for dig at blive repræsenteret i den avis. Sådan en forholdsvis lille avis. Men du tog rigtig godt imod mig, og der var endda noget med, at din bil stod parkeret ret ulovligt uden for Pisa banegård. Da betjenten så, at det var dig, så rev han parkeringsbøden i stykker. Ja, det var sådan nogle af de der små goder, vi havde som fodboldstjerner dengang, at du kunne gøre ret. Det var faktisk endnu værre, da jeg spillede Rom, hvad jeg kunne parkere der. Men i Pisa, det var rigtigt. Det gjorde de ikke noget ved. Den stod op i sådan en rundkørsel, kan jeg huske. Ja, det er rigtigt. Ja. Så kører vi ned til Emilio. Ja. Og der laver vi så det interview, som ender i Frederiksborg Amtsavis på sektionsforsiden en søndag. Et af mine store scoops, der er du til højre. Ja. 1985 til venstre er det en eller anden idiot, der spillede i Verona. Ja. Men Pisas frelser, og det der billede øverst, det har jeg taget af dernede på restaurant Emilio. Ja. Og der skulle vi ned. Ja. Og det var noget med, den stod i din kontrakt, ikke? Jeg har fået indføjet i min kontrakt, altså det var sådan set, det var faktisk meget sjovt, da vi lavede kontrakten i sin tid, der startede jeg jo med alle de små ting, at jeg godt ville have flybilletter, og jeg ville godt have gratis restaurant, og alle de der små ting fik jeg ham til at sige ja til, inden jeg så sagde, hvad jeg ville have kroner og øre. Så det var sådan set meget godt, for hvis jeg havde fået det i kroner og øre først, så havde jeg ikke fået alt det andet. Nej. Så jeg havde fri og gratis restaurant jo i Pisa, og der var vi 5-6 unge fodboldspillere, der spiste hver dag til frokost og til aftensmad. Ja. Så det var, vi havde en fest der, vil jeg sige. Ja, jeg kan huske, at du henter mig, vi går derned og spiser, eller kører i din bil, som du sikkert parkerer ulovligt i nærheden af restaurant måske. Og så får vi noget enormt god mad og en flaske rødvin, når du skulle træne bagefter. Altså, jeg drak ikke rødvin der. Det gjorde vi ikke. Vi kan højst have fået et glas, for vi drak ikke vin dengang. Så okay. Så det gjorde vi ikke. Jeg tror ikke engang, vi har fået et glas vin. Det var altså, meget, meget sjældent. Men det er god mad, ikke? Jeg tror, det var blandt andet sammen med det, du selv drak. Jeg drak det. Nej, okay. Der kan være erindringsforskydning. Ja. Der er også noget med, Emilio var en lille, forholdsvis tyk italiener. Ja. Han kommer ud og hilser. Ja. Altså ham, der har nu den lukket, men har den her restaurant. Han kommer ud og hilser. Og han kan snakke dansk, ikke? Jo, og du introducerer mig sådan noget, sagde du nationalist, eller noget andet. Var det italiensk? Ja, det lød meget godt, ja. Okay. Og så siger han, hvad fanden var han sagde til mig? Ja, jeg ved godt, hvad han sagde. Hvad sagde han? Spille pik. det var et eller andet udtryk, han har lært. Det sagde han, at han mødte en dansker. Spille pik. Har du noget, du har lært? Nej, jeg ved ikke, hvor han har lært derfra, men jeg havde tit besøgt en masse venner, så de har nok lavet sjov med ham og bildt ham noget ind. Ikke? Så det var faktisk meget sjovt. Jeg kan godt huske det. Jeg turde bare ikke sige det. Nej, okay, tænk nok. Og på det, så har jeg faktisk en meget sjov anden historie. Ja. En gang min mor var nede og besøgte mig, og så kommer hun også ind til, og det er så den fysiske træner for Pisa, der også er på restaurant og spiser. En meget pæn mand, og han går hen og siger goddag til min mor, som er en pæn dame. Og så føler min mor, ligesom nu har hun hørt det så mange gange, så nu vil hun også sige goddag. Så da han præsenterede sig, så sagde hun, belladonna, sagde hun så. For det sagde de jo til hende, så nu ville hun jo bare sige belladonna tilbage. Min mor var ikke så god til sprog, skal jeg lige sige, men det var meget morsomt. Nå, i hvert fald har jeg respekt for, at du så godt imod mig dengang. Vi var midt 20'erne begge to, Claus. Ja, vi var nogen af jævnrendene i dag, og inden du tog videre og trænede og havde store år i Pisa. Inden vi snakker videre, så har du også taget en masse trøjer med. Ja. Du bør mig tage lidt med. Ja, du har både nogle i rammer og en enkelt trøje. Ja, jeg ved ikke, hvad vi skal starte med. Nu har vi snakket om italiensk fodbold, og vi var lige rundt om Maradona, så kan vi jo være, at vi kan starte med Diegos trøje fra dengang, vi spillede. Og det, der var meget fedt ved den, det var jo, at det var jo faktisk efter den kamp, hvor vi vandt 1-0 nede på stadion. Der fik jeg hans trøje, ikke? Og han fik min, og det var stort for ham, men også for mig, tror jeg. Og inden Claus, du kan bare stille Maradona ned igen. Fed trøje i øvrigt. Det er også helt ulden, ligesom den, du havde på. Han har sgu også fint. Ja, og det var samme sponsor, NR. Okay. Ja. Vi skal tilbage til Italien om lidt, og selvfølgelig også til Dynamitlandsholdet. Men så skruer vi tiden længere tilbage. Ja. Lyngby. Ja.
teenager, stort talent. Hvor god var du dengang? Ja, jeg kan huske, at jeg som puslingespiller, altså var vi 8-9 år, der blev vi Københavnsmester, kan jeg huske. Og jeg kan huske, at jeg havde en onkel, som var meget gavmild og gav mig en krone per mål, jeg lavede. Og det noterede jeg ned i en lille bitte bog. Og jeg kan huske, at sæsonen var slut, og vi snakker altså, der var jeg 8-9 år, vi er langt tilbage, ikke? Der havde jeg lavet 96 mål. Og holdet havde lavet 133. Så et eller andet kunne jeg dengang allerede. Ja. Og Lympe dengang, vil jeg sige, vi blev Københavnsmester og havde et af de bedste ungdomshold i hele Danmark. Vi havde jo en ungdomsårgang, hvor vi havde 8 eller 9 puslingehold. Altså, det var helt vildt, så mange der var derude. Ja, det var skidt at spille i HIK, for vi ville altid teste, når vi mødte jer. Ja. Her har vi, der er du blevet lidt ældre, men lidt stadig ældre. Ung spiller i Lyngby. Ja. Og jeg vil også godt vise dig, Claus, et holdbillede fra cirka 1979. Ja. Her er du. Og du sidder der i midten foran, vi måske lige kalde dig lidt tydeligere frem. Ja, yes. Der. Har du allerede fået overskæg på det tidspunkt? Ja, dengang der kom det frem, og vi gjorde ikke noget ved det. Og det var jo inde at have overskæg dengang. Det har alle gået til, mere eller mindre. Der er også en anden fyr, han er lidt til højre på billedet, som vi... Det er Michael Schaefer, ja. Ja, det er han. Ja. Jeg har den glæde at se masser af de mennesker den dag i dag, og spille både golf og alt muligt andet med dem. Ja. Så det er virkelig hyggeligt. Og Schaefer... Havde du jo også en oplevelse med, ved jeg, i New York? Schaefer og jeg, I tror det er i 78, bliver inviteret til New York Cosmos. Jeg hørte det er 80. Er det 80? Ja. Det kan også godt være det 80. Jeg I 80 bliver vi inviteret til New York Cosmos på Bahamas og skal over og ses an af dem. Fordi, og det ender så med, at... Vi er derovre en uge i træningslejr med de der spillere, og jeg bliver meget grebet af det der tilværelse. Jeg synes, den er helt fantastisk, og vi er sammen med en masse store stjerner. Og nogle af dem mødte jeg faktisk sidenhen i 86. Kubilias, som spillede for Paraguay, og nogle andre, dem møder vi sidenhen faktisk i 86. Men I kommer derover, fordi at New York Cosmos overvejer at ansætte jer? De ville købe også, og jeg vil sige, det var jo et meget stort kompliment for årene inden, havde de købt Beckenbauer og Pelé, havde også været der. Så lige pludselig så kommer Michael Schaefer og Claus Berggren ud fra Lympe. Ja. Jeg ved ikke, hvordan fynden de har fundet frem til os, men... Og som jeg forstår det på Michael Schaefer, jeg har faktisk talt med ham, det kan du høre om et øjeblik, ja. så ville du i hvert fald gerne, men der var en anden, der gik knas derhjemme, ikke? Hans Berg ville ikke sælge os. Okay. Hans Berg ville ikke af med os. Jeg ved ikke, hvor mange millioner de ville betale, men det var i hvert fald ikke nok til, at han var med os. Men det Schaefer lægger mærke til, da du og han er derovre, det er, at han faktisk siger, det er der, du for første gang, Claus Berggren, kommer i form. Vil du lige høre, hvad han siger? Ja. Det kommer her. Jeg mener iskold, at det er det, der ændrer hans fodboldliv. Det kunne godt være, at det havde ændret senere, men det var det, der gjorde det. Vi kommer derover under en tysk træner, som hedder Hennes Weisweil. Benegalt. Altså, vi trænede 3 gange om dagen, og det var, der var ikke nogen træner, der var teknisk træning eller noget. Det var hårdt. Men der kom Claus i form. Og der tror jeg, han opdagede, hvor god form han kunne komme i, og det fastholdt han så. Og det blev så bare bedre og bedre, så han så kommer til Pisa, bliver det endnu bedre. Men det, der starter det hele, det er jeg helt overbevist om. Jeg ved ikke, om du... Jo, men det er meget sjovt. Chef og jeg, vi ser hinanden privat jo, og han har altid sagt det der til mig også. Det, der sker, det er, at vi kommer derover i november måned, og november måned, der er den danske turnering slut. Mm-hmm. Og der blev man lige de der 2-3 kilo tykkere, og vi kommer derover. Jeg kan huske en kommentar, som Weisweiler sagde, som jeg har... Det var jo en legendarisk tysk træner. Kæmpe tysk træner. En af de største træner i hele verden. Borussia Mönchengladbach. Ja, og da han ser på, så sagde han, man kan altid se, om en spiller er overvægtig. Mm-hmm. For alle spillere, der er overvægtige, de har trøjen uden på bluserne. Det havde både Schaefer og jeg og nogle andre, ikke? Og så tog vi dem straks inden for, ligesom for at signalere, og det var vi ikke. Og det er sådan set meget sjovt, at den sagde han den dag. Okay, men det kan godt være, at du har prøvet trøjen ned i bukserne. Prøv lige at se et billede fra, da du og Michael tager afsted. Prøv lige at se dig der. Ja, men det siger, det er vinterformen. Du har dobbelthage. Det er vinterformen. Altså, ja. Jeg var slankere om sommeren, det vil jeg have lov at sige, for der var jeg jo i god form og løb meget. Men jeg vil sige... Jeg fik smag for livet, det har jeg for ret i. Ja. Og det er jo klart, at det med den fysiske form, det kom jo af, at hvis vi lige pludselig træner 3 gange om dagen, i stedet for at træne 1 gang hver tredje dag, så er det klart, så kommer du en anden fysisk form. Ikke? Okay. Og så springer vi, det blev så nej til Cosmos på grund af det her med Hans Berg og så videre. Men året efter cirka, så er du kommet til Pisa.
Ja, der ryger så i 82, da det hele passer, der ryger vi så til Pisa, ja. En fuldstændig, og så er vi tilbage ved den her præsident, som vi så, du snakker om før, Anconetani. Romeo Anconetani. Ja, en legendarisk fodboldleder i Italien. Jamen, han er legendarisk på mange måder. Han var den første spilleragent i hele verden. Han var mere eller mindre opfandt begrebet med, at der skulle være spilleragenter. Ja. Og det tjente han så mange penge på, så han brugte alle sine spilleragents penge til at købe Pisa Klub og bruge den på den måde. Ja. Der er så også en anden sjov historie omkring ham. Det var, at han var så lidt grå i kanten, så han faktisk to gange havde fået livstidskarantæne, så han ikke måtte være agent længere. Ja. Men den blev ophævet i 82 anden gang, da Italien bliver verdensmester. Så ophæver man den måde, så han kunne få lov til at være agent igen. Og det var sådan meget typisk italiensk. Nu er vi blevet verdensmester, nu må I alle sammen godt have lidt spillere igen. Og han gjorde jo også, eller Pisa, de var jo også rigtig, rigtig smarte og kreative, da de skulle have dig til at skrive under. Der er noget med, da du flyver der med. Ja, altså han var jo utrolig grundig. Altså han havde lavet et kæmpe research. Jeg ved, fandt ud af sidenhen, der var en eller anden agent eller en eller anden samarbejdspartner, han havde, der var oppe og se mig 7-8 gange. Og så mødte han mig faktisk også i København en gang. Jeg blev ringet op af en italiener, om jeg ville komme ind til København. Der er en italiensk mand fra Pisa, præsidenten, der gerne vil møde mig. Jeg tænkte, hvad er nu det for noget? Ikke? Altså, og jeg kan stadig huske det. Jeg kommer lige fra skolen derinde ved Vesterport station, der er et lille hotel derinde. Jeg kommer med min skoletaske, og præsidenten han kommer der og modtager mig, og jeg får kys og kram, og han giver mig gaver og alt muligt. Jeg tænkte, hvad sker der her? Men han ville bare lige lære mig at kende som person. Og så sidenhen, på uger efter, blev jeg inviteret til Pisa. Jeg kommer ned til Pisa, og da jeg sidder i flyveren, der sidder jeg ved siden af en svensker, som er en ven, som han også kendte. Og så står der mennesker overalt nede i lufthavnen. Jeg siger, hvad sker der her? Så sagde han, det er på grund af, at du kommer. På grund af, at jeg kommer. Så står der 5.000 mennesker, der er den røde løber ude, og jeg går ud af den der flyver og bliver modtaget som Pisas nye, eller Pisas første udlænding nogensinde. Problemet er, jeg har overhovedet ikke snakket økonomi med dem. Jeg har intet snakket med dem. Jeg ved intet andet. Jeg skulle bare ned og se Pisa by. Det var da meget smart. Fik de ikke sådan ligesom skubbet dig til at skrive under? Der fik han lagt lidt pres på mig med at sige, hov, det her, hvad synes du om det? Jeg kunne så vende den kontra ved at sige, jo, du har allerede solgt mig. Så skal du også betale det, jeg gerne vil have. Mm. Så den var lidt der. Men, du fik en god kontrakt? Jeg fik den kontrakt, jeg gerne ville have. Og den var god efter danske forhold. Men der var også for at vise, hvordan han var som person. Vi har lavet alt til sidst, og alt var i orden. Men så lige til sidst, så finder han så ud af, at han lige skulle stjæle nogle af mine præmiepenge. Eller et eller andet. Og til sidst, så går jeg med på det efter en hel dags forhandling og skide på det. Der sker så det, at efter 7 kampe, hvor jeg så er topscorer i Italien, og han kan se, at han har tjent mine penge hjem mange, mange gange, så forærer han mig en rød BMW, og så giver han mig alle de der præmiepenge, han skyldte mig, eller han havde snydt mig for den dag. Så han havde også den anden meget menneskelige side at sige, okay, så får du bare en bil, og så får du alle dine præmiepenge. Det var ligesom for at fortælle mig. Men han havde nok også på det tidspunkt tjent mig hjem mange gange. Kanonstart, du fik dernede. Det var jo helt vildt. Altså, du starter med at blive topscorer og så videre. Ja, ja. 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 Den der måde, du spiller fodbold på, fordi man kan vel nok sige, nu fulgte jeg dig jo også, at du laver lidt om på din måde at spille fodbold på fra Lyngby, og når du kommer ned i Pisa. Du begynder at tænke meget mere over, hvad du skal gøre. Ja, og det er måske også årsagen til, at jeg blev den første udenlandske spiller, der blev anfører for dit hold. Fordi jeg tror, at træneren fandt jo ud af, at han i mig havde en spiller på banen, som kunne videregive, hvad han ønskede. Altså, at jeg var taktisk måske forholdsvis velfunderet. Og jeg følte et ansvar for, at det, træneren havde sagt, den taktik, der blev spillet, at den blev udført. Så jeg tænkte meget mere på holdet, end jeg faktisk tænkte på mig selv. Og det var meget atypisk for den måde at spille fodbold på dengang. Nu nærmer vi os det, som i virkeligheden er en ro til dig, den usynlige spiller. Men inden du får lov at fortælle videre om det, og hvad det var for en transformation, du fik, da du kom til Pisa og til Italien og begyndte at spille internationalt og slå igennem på landsholdet, Claus, så skal vi tilbage til chefer, okay. Michael. Fordi han har også kigget dig ud og sagt, hvad det egentlig var, der skete, som gjorde, at du fik så stor succes. Det kommer her. Han kommer til Italien og spiller med nogen, som er sådan fodboldmæssigt, hvis man siger det. En god fodboldspiller, hvad er det? Ja, det er en, som har teknik, som Michael Laudrup eller Brian Laudrup. Det hedder Claus ikke. Men Claus havde hovedet. Og han ser ret tydeligt, eller tidligt, da han kommer derned, at så må han gøre noget andet. Og så bliver han den her arbejdsmand og målscorer, men en anden slags målscorer. Den midtbanespiller, den offensive midtbanespiller, der kommer ind i feltet og løber og løber og løber og spiller for holdet. Hvor meget tror du løb under en fodboldkamp dengang?
Jamen, jeg er faktisk lidt ærgerlig over, at der ikke var GPS-tæller på, som der er nu, men altså, jeg tror, jeg løber over 12 km. Ja. Det tror jeg. Og jeg kan tydeligt huske hver aften, når jeg gik i seng efter kamp, at jeg kunne simpelthen ikke sove, for mine ben snorede så meget. Men altså, jeg havde nemt ved at løbe, og jeg kunne ikke lade være med at løbe, og jeg ville jo vinde kampene, og var det nødvendigt at løbe helt tilbage på målstregen for at redde, så gjorde jeg det. Og jeg kunne ikke lade være med det. Hvordan har du det med, at chefer siger, at du var jo ikke helt teknisk på niveau med Michael og Brian Laudrup? Nej, men det er jo også fuldstændig rigtigt, men det er jo også nogle af de to teknisk bedste, vi har haft i dansk fodbold nogensinde. Og jeg har jo altid sagt, at hvis man skal have succes i det, man laver, og det er ligegyldigt, om det er erhvervsledet eller det er som fodboldspiller, så skal man specialisere sig. Og det, jeg gjorde, da jeg kom derned, jeg fandt jo ud af, at italienerne, jeg var hurtig dengang. Jeg kunne løbe 100 meter på 11 rent, så det var sådan set hurtigt. Ja. Men der var folk, der var hurtigere end mig, specielt på det korte. Og italienerne, de var meget eksplosive, som jeg sagde før. Så jeg kunne ikke løbe fra dem på det korte, men jeg kunne løbe dem trætte. Ikke? Hvordan fandt du ud af det? Forstår du, hvad jeg mener? Altså, du har været i start 20'erne. Hvordan finder du ud af, at nu kan du ved at være lidt mere snu og administrere dig selv, blive rigtig, rigtig god? Jo, men jeg er sikker på det om aftenen. Jo, eller? Men ja, som jeg siger, hvis man skal succes noget, så skal du blive bedre til det, du er god til. Ja. Og det vil sige, hvis jeg havde stillet mig op og var trænet teknik, jeg kunne træne det i overvis. Jeg ville jo aldrig alligevel blive halvt så god som Michael og Brian. Men hvis, ved at gøre mine løbeevner og min fysik endnu bedre, så blev jeg jo... Det var også måske også derfor, jeg skulle til Napoli. Jeg spillede jo for to mand. Jeg løb for to mand på hver hold, og de havde brug for en arbejdsmand, der kunne dække det meste af midtbanen. Så derfor var jeg lige pludselig måske den mest eftertragtede spiller i verdens bedste liga, på det lille felt, som jeg kunne. Ja. Og det ville jeg aldrig have været, hvis jeg havde specialiseret mig i noget teknisk. Men det var ikke kun klubberne, der så fik øjnene op for dig, Roma og Torino, og som du også kom til. Det var også tilskuerne. Altså, du blev jo, det kan jeg huske, du blev elsket, fordi du spillede for trøjen og ikke for dig selv. Ja, og det var jo, for mig var det en naturlig ting at spille for La Maglia. Fordi jeg havde kun spillet i Olympia, jeg havde kun én klub i mit liv, det var Olympia, men så kommer jeg til Pisa, jamen så bliver det min klub. Men de spillere, jeg spillede sammen med, det var jo spillere, der skiftede klub næsten hver år eller hver andet år. Så ingen af spillerne, tit der boede deres koner ikke engang i samme by, som de gjorde. Mm. Det vil sige, de fik ikke det der tilhørsforhold til en klub, som jeg var vant til, så de spillede kun for sig selv. 100% for sig selv. De spillede ikke for holdet, men kun for sig selv. Lidt påvirket også af de der agenter, som siger til dig, nu skal du varetage din egen interesse og ikke holdets interesse. Og det er også en af grundene til, at jeg kan forklare, hvorfor man i italiensk fodbold dengang overhovedet ikke kunne lave mål. Og det kan jeg godt forklare dig. Det var fordi, man... Altså, du mener, at dengang, da vi var unge, der endte alle kampene 1-0 eller 0-0? Jamen, i Italien, der blev den 0-0 eller 1-0, ja, ja, ja. 1-1 sjældent, hvis det havde været fodbold. Fratamaccio eller hvad det hedder. Ja, men det er jo fordi, at for at skulle kunne lave mål, så er det en fordel at være i overtal. 5 mod 4 eller 6 mod 4. Men de der backs og vingefolk, der skulle komme og hjælpe dig, de kom ikke og hjælpe dig, fordi at dengang mandsopdækkede man, og hvis sparken stak af for at hjælpe dig for at gøre dit angreb nemmere at være i overtal, hvis du så kiksede afleveringen, og hans mand fik den nede den anden ende, og han scorede, så var du færdig. Mm. Så blev du slagtet. Det er, de tog ikke den risiko at hjælpe dig. De blev tilbage og holdt deres mand. Det vil sige, at lave mål var enormt svært. Enten skulle du snyde 2-3 mand, eller også skulle du gemme dig et eller andet. Det var næsten umuligt. Mm. Plus at man dengang i italiensk fodbold måtte jo gøre alt for at forhindre det i at score. Mm-hmm. Altså hive trøje og give albuer og alt muligt. Det var helt i orden, altså, fordi der var ikke 200 kameraer på dig. Der var ét kamera, og dem vidste de jo godt, hvor det var, eller dommeren, ikke? Men nu omstående, der kan du slet ikke lave den form for fodbold. Hvad oplevede du af svinestreger der? Jeg vil sige, jeg har aldrig stået ved et hjørnespark, uden jeg har stået sådan her, for ligesom at sætte holdet. Sætte håret. Spyt? Nej. Albuer? Albuer lige i hovedet. Og det, sådan var det. Hvis du ikke kiggede op, så fik du en albue lige i hovedet. Nu om stående ville det jo ikke kunne ske, for der er kamera og alt. Dengang var der kun et kamera, og det skete ikke. Og jeg kan fortælle en historie, som er meget sjovt fra dengang. Jeg tror, der var i 84, hvor Bastrup spiller finale i det, der hedder Champions League mod Lars Juventus. Bastrup, Hamburg Sports Arena. Ja, lige præcis. Og han spiller mod Gentile, som var italiensk Juventus, den hårdeste spiller i italiensk fodbold. Han kører rundt med Bastrup Bastrup kører rundt med Gentile hele første halvleg. Starten af anden halvleg får han lige sådan en albue og kæberyster, og du ser ham ikke resten af kampen. Ja, han knækker kæben, ikke? Knækker kæben. Men det var den italienske måde at sørge for, at du ikke scorede mål på. Det var ikke gået nu omstunder. Det er jo ikke stygt, at du... Er det ikke? Jo, men det viser bare, hvor svært det var at lave mål dengang. Det var næsten umuligt at lave mål. Vi kan faktisk give en trøje til frem, fordi du kommer på årets hold i Italien undervejs. Ja. Nå ja, det er... Den har du også dernede i skifterammebunken. Ja, det var top undici, og det må jeg skulle sige, at det er jeg faktisk lidt stolt af. For det i 82-83,
der spiller alle de bedste spillere i hele verden, de spiller italiensk fodbold. Og at jeg det år kunne komme på årets hold foran Rossi og alle mulige andre, det var jeg sgu stolt af. Så det er en trøje, der betyder meget for mig, vil jeg sige. Når du fortæller, at du jo virkelig regnede ud, at du skulle spille for klubben mere end for dig selv, var det så en ægte kærlighed til Pisa, eller fordi du regnede ud, at på den måde ville du også få mest succes? Forstår det var ikke noget, jeg regnede ud. Det var helt naturligt for mig. Det var bare noget, jeg gjorde. Ja. Det var ikke, der var ikke en bagtank mod at gøre det. Jeg gjorde det, fordi jeg følte det. Og som anfører og som spiller, der skulle jeg gå forrest. Og jeg gik forrest. Og jeg havde jo lært af min gode gamle træner, Werner Kock for drengeårene, at man måtte godt tage en fodboldkamp. Men hvis man tabte en fodboldkamp, så skulle man bæres på banen, så træt skulle man være fysisk. Og det var ligesom en grundholdning, jeg har haft til alt, hvad jeg har haft med fodbold at gøre, det er, giv alt, hvad du kan, så er der ikke nogen, der kan komme og kritisere dig efter kampen. Og det var måske også en af de grunde til, at jeg måske var så elsket, fordi jeg spillede for trøjen, og jeg har oplevet kampe i Pisa, hvor vi efter en kamp blev kastet mønter mod alle spillere, men på nær mig. Og det var fordi, de kunne se, at jeg havde kæmpet for hele holdet, jeg havde gjort alt, hvad jeg kunne. Godt være, jeg ikke spillet godt, men jeg havde kæmpet, og det respekterede Italien. Hvordan kunne du mærke den kærlighed fra fansene og byen? Ja, det kan man jo mærke med, at de ikke kaster mønter efter. Hvad er det, ikke kunne ramme mig, men altså, det kan du mærke oprigtigt, når man kigger på gaden. Og den dag i dag kan man jo mærke det dernede. Altså. Jeg vil godt vise dig en video. Den har jeg faktisk nappet fra din egen, fra Piro, dit tøjfirmas hjemmeside. Denne her. Og det er jo fra stadion i Pisa, ikke? Jo, og det er jo, det viser også, hvor meget den trøje betyder, og måske hvor meget jeg betyder, for den er jo lavet her for nogle år siden, hvor at de som en gestus, en tak, har lavet det billede af, at jeg skyder på mål, og så ser man bolden gå mellem tilskuerne hele vejen og ind i mål. Altså, det er jo helt unikt. Ja. Det er et helt unikt billede. Ja, det er flot lavet. Det er alle Pisa-fansen, der laver den. Hvordan har du det, når du kommer derned i dag? Kan du mærke den kærlighed nu? Jeg vil sige det sådan, at jeg får nærmest gåsehud, når jeg kommer ned den dag i dag. Altså, Pisa er blevet mit hjerte, og det er faktisk meget sjovt, for i næste uge, der skal vi, det gamle Lympehold, der blev Danmarksmester i 93, vi er 21 mand for det hold dengang, der skal ned til Pisa og være der i 4 dage. Og vi skal mødes med gamle venner, og vi skal mødes med Anconitanis barnebarn, og vi skal mødes med Almoland, præsidenten. Så det viser bare, hvor meget Pisa betyder for mig, og det gamle Lympehold, vi skal dernede i næste uge, det bliver en kæmpe tur. Og så skal vi til fodboldlandsholdet, Claus. 45 landskampe, 5 mål med i slutrunderne i Frankrig og Mexico på det, jeg har kaldt det bedste danske landshold nogensinde. Hvis vi nu kigger på den rolle, du havde sammen med Elke og alle de andre her i en startopstilling i 485. Fantastisk hold. Og du sidder jo selvfølgelig, for du startede altid inden. Nede. Hvor fanden er du henne? Nederst i midten. Nederst i midten, der sidder du der. Du er nødt til at holde på jorden, ellers så vælter du. Ja, det er fordi, jeg er så stiv. Hvordan var din rolle anderledes på dynamitlandsholdet, end den var i Pisa? Hvordan var den anderledes? Altså, jeg tog min erfaring med på landsholdet, som jeg havde fra italiensk fodbold. Jeg tror, en af årsagerne til, at vi havde sådan et godt hold i 80'erne, var, at vi var en masse forskellige spillere, som havde succes i vores klubber i udlandet. Altså Morten Olsen havde succes i Anderlecht med de drenge, der var dernede. Søren Lerby havde med det. Vi havde på en eller anden måde dækket alle pladser ind, som havde en masse know-how. Og den der taktiske viden og den defensive taktiske viden, jeg også havde for Italien, den tog jeg med ind på 80'er-holdet som en naturlig del. Sammen med, at min vilje til at løbe, den gjorde jo også, at vi måske havde en lunge ekstra på holdet. Ikke? Og det er der ingen tvivl om, at du var en af de flittigste, måske den flittigste på det fodboldhold. Hvis man tager manden, der sådan snekkererede og finpudsede det fodboldhold, nemlig Sepp Piontek, så er der ingen tvivl om, at du startede altid inde. Næsten altid. Der var også en enkelt kamp, hvor så tabte de 6-0, hvis du ikke var der. Det var en træningskamp. Så startede jeg igen, for jeg var ikke med. Nå, du var slet ikke med. Så startede du heller ikke ind, jo. Men du startede stort set altid ind. Min fornemmelse var, at du og Jens-Jørgen Bertelsen var i virkeligheden de allerførste Piontek udtog. Kunne du mærke det?
Jeg ved ikke, om jeg kunne mærke, men jeg følte mig aldrig i tvivl om, at jeg skulle starte inden, så på den måde var jeg ikke nervøs. Men det siger jo lidt om det hold, vi havde dengang, for det hold havde vi så mange utrolig dygtige, offensive, tekniske spillere. Altså vi havde Preben Elkjær, Michael Laudrup for at starte med de to første. Frank Arnesen, Jesper Olsen, Jan Mølby. Altså du kan nævne tonsvis af spillere, som offensivt, fremadrettet, var ekstremt dygtig. Og når du så nævner Mølby, han startede jo næsten aldrig inden. Nej, og det siger jo også meget om, hvilket et fantastisk hold vi havde i 80'erne. Fordi Jan Mølby var fast spiller på et af verdens bedste klubhold, Liverpool. Mm. Men han kunne ikke komme på vores landshold. Det er jo fuldstændig utænkeligt i dag at have en klubspiller, der spiller fast på et af verdens bedste klubhold, og ikke kunne komme på vores landshold. Mm. Men så godt var vores landshold dengang, så Mølby ikke engang kunne komme på det. Men jeg tror, at Sepp var godt klar over, at vi skulle have en balance i holdet, og med alle de der sprullende, offensive typer, som ikke så baglæns, så var det nødvendigt. Hvad er det ikke at se baglæns? Ikke at tænke på at forsvare. Så var det nødvendigt at have Jens Jørgen og mig med, i hvert fald på det. Og jeg var jo ovenikøbet inde som en offensiv spiller, men på grund af, at jeg ikke kunne lade være at løbe baglæns, så blev jeg også en... Var du lidt mindre tornante, end du var i Pisa? Ja, for der var ikke brug for at løbe så meget frem og score, for det havde vi Preben og Michael til, men jeg var næsten altid med omkring situationen alligevel. Jeg havde ikke den der rolle for, at jeg skulle score for det. Der havde vi jo to fantastiske spillere i Preben og Michael. Ja. Apropos dem, altså misforstå mig ikke, men følte du, kunne du mærke, at nogle gange så var du og Bertelsen, og måske også Søren Busk og Ivan Nielsen og nogle andre, I var sådan lidt i skyggen af Preben Elkjær og Michael Laudrup og Frank Arnesen, som kom på forsiden af Alt for Damerne og sådan noget. Det var ligesom, altså, det, forstår du, hvad jeg mener? Ja, men det er der ingen tvivl om jo, for det er altså mange tilskuere, altså jeg kan sige, hvad man vil om de danske hooligans, men det er jo et meget, meget begejstret publikum, vi har, og de er meget, meget højlytte, når de ser vores spilkampe, men det er jo ikke altid, de får fulgt lige godt med i alt det, der foregår der, hvor bolden ikke er. Det er usynlige arbejde, ikke? Og det er jo måske der, hvor nogle af vi andre laver et arbejde, som man ikke ser, med mindre I journalister gjorde opmærksom på det. Og det er jo sådan set jer, der ligesom er årsagen til, hvem der bliver dyrket, ikke? Og når nu var en kamp, og Elkjær lige pludselig scorer, så råber alle tilskuerne jo Elkjær, for det er det, de lige ser og hører og får at vide, der er sket. Og så er det klart, så bliver han jo et kæmpe idol, og det har han da også fortjent, for han var jo fantastisk. Var det noget, du skulle leve med, eller ramte lidt din forfængelighed? For mig var det vigtigste, at vi vandt. Og så var jeg faktisk forholdsvis græskatolsk om det blev mig, der blev forgudet, eller Preben og Michael. Men det er jo klart, at Preben og Michael og jeg, vi spillede alle sammen i Italien samtidig, og vi jokede og havde det sjovt på den måde. Så vi havde også noget indbyrdes gas, vi tog på hinanden. Men for mig var det vigtigst, at træneren Sepp Piontek vidste, hvor vigtig jeg var for holdet. Det var faktisk. Når vi nu kigger tilbage, så kan man jo sige, at det er... Jeg ved ikke, om du giver mig ret i, at det er det bedste danske landshold. Tør du sige, at det, du spillede på, var det bedste? Altså, jeg har tidligere udtalt, at det landshold, vi havde i perioden 84-86, var efter min mening blandt de tre bedste landshold i hele verden på det tidspunkt. Ja. Og det er jo kun tilfældigheder, der afgør, om vi var røget helt til tops. Altså, hvis vi tager 84 i Frankrig... Straffespark. Vi er det 8 bedste hold i Europa. Vi spiller fuldstændig lige op med Frankrig. Vores måske bedste mand, Allan Simonsen, brækker benet. Alligevel spiller vi fuldstændig lige op med Frankrig. Vi gennembanker Jugoslavien, som på dengang var et giganthold. Ikke? Vi slår Belgien, som havde et superhold dengang. Og vi var klart bedre end Spanien i den kamp, vi tager på straffespark, som Elkjær desværre brænder. Ikke? Så på den måde kunne vi lige så godt være blevet europamester i 84. 100%. Hvis vi så kigger på 86 for nu, og jeg ved ikke, om det har gnidet salt i såret, men der vi vinder i de tre første kampe over Skotland, over Uruguay, over Tyskland, og så sammenbruddet mod Spanien 1-5. Var vi blevet verdensmestre? Der er to ting i det. På det tidspunkt, hvor vi banker Uruguay, der er Uruguay VM-favoritter. De er sydamerikanske mestre. Det vil sige, de er bedre end både Brasilien og Argentina. Dem gennembanker vi. Vi slår Tyskland, som altid er blandt de fire bedste hold i verden. Ikke? Mm. Det, der var i det, og som jeg tror, mange folk ikke er klar over, det var, at i 86 spillede vi i 2 kilometers højde. Så bare gå op og trapper, det bliver man træt af. I Mexico midt på dagen? Midt på dagen, klokken 2 om dagen eller klokken 12 om dagen. Kampen mod Spanien foregik klokken 12 i 2 kilometers højde i 40 graders varme. Mm-hmm. Det er jo ikke en måde for at spille topfodbold på. Det er næsten umuligt. Og det er også derfor,
at VM-runder altid har favoriseret tekniske hold, der ikke har løbet særlig meget. Hvorfor er det altid Spanien og Italien og sådan nogle hold, der er taktisk kloge, men økonomiserer med kræfterne, der vinder slutrunder? Det er fordi, den måde, det bliver afholdt på, favoriserer dem. Så du siger faktisk, altså ingen ved, hvad der var sket, hvis. Men selvom I havde slået Spanien, var I ikke blevet verdensmester alligevel? Det ville have været utrolig svært, fordi at vi var i sådan en overform. Vi var i gigantisk god fysisk form. Jeg har noget at spille på. Den der form for total fodbold er jo svært at gøre 7 kampe i træk. Men hvis nu I havde spillet, altså nu ved jeg godt, vi visser. Ja. Det er hyggeligt, det er jo sjovt at sidde og snakke om, at fodbold er verdens bedste emne. Hvis nu er slutrunden var blevet spillet i Belgien og Holland, så er jeg ikke i tvivl om, at den form for totalfodbold, vi spillede, havde favoriseret os og havde gjort sandsynligheden for at nå mål større. Ikke i tvivl om det overhovedet. 80'er-holdet, jeg synes, I var sjovere at se på, mere interessante, bedre spillere end holdet, der blev europamester i 92. Kan du kommentere det? Altså, jeg ser jo meget til Henrik Store Larsen. Nå, altså. Og vi gasser hinanden meget. Og som jeg sagde til Store Larsen, det år, der vandt I vist 2 kampe. I 1992. Jeg tror, vi vandt det vandt vi andre om måneden dengang med vores landshold. Ja. Sådan gasser vi hinanden. Ikke? Ja, ja. Stor respekt for, hvad de lavede dengang. Det var en kæmpe præstation, og jeg tager hatten af fra Larsen, og som også blev Europa-topscorer. Men jeg vil mene, at det landshold, vi havde i 80'erne, var et klart bedre landshold. Vi vandt også klart 4 kampe. Den største kamp, I spillede dengang, det mest triste var selvfølgelig Spaniens kampen, selvom paradokset er, at I spillede bedst i første halvleg, og så bryder vi sammen og bruger kendt. Jamen det der sker, det er, at når du spiller under sådan nogle klimatiske forhold, ja, og du lige pludselig kommer bagud 2-1, så lige pludselig kan du begynde at mærke den træthed, du sådan set har, og de kræfter, du mangler, og så kommer du bagud 3-1, og så satser man det hele, og så til sidst laver de 2 mål. Altså, ja. Ikke? Altså, så blev det et lidt stort nederlag, men vi var bedst i kampen, vi fører 1-0. Vi er gået straffet mod dig. Vi er straffet mod mig. Vi kommer foran 1-0 og har det hele. Og så sker der jo den historiske tilbagelægning, den Jesper Olsen. Og hvor vi skal sige til lille Jesper, at det var faktisk ham, der scorede på det strafspark. Så han, var, altså, ja, han lavede også gode ting i den kamp. Ja. Men hvis vi nu kigger på de store kampe for 80'er-landsholdet, Claus. 5-0 over Jugoslavien, som jeg synes er sådan en glemt kamp under EM i 84. Fuldstændig, ja. 4-2 Sovjet, selvfølgelig legendekampen i Parken. Og så 6-1 over Uruguay. Ja. Du var med i alle 3. Ja. Hvad er den største? Ja, vi har også 3-2 kampen mod Belgien under EM. Ja. Som også var, altså det var jo en kamp med had, som man ikke har oplevet det lignende. Hvis man ser den kamp i dag, så vil der være 4 udvisninger og anholdelser og alt muligt. Så hård var den kamp. Men jeg vil stadig sige, der er 2 kampe, der står meget stort for mig. Det er klart, at Uruguay-kampen står, fordi at når vi banker dem, der er VM-favoritter, så er vi godt klar over, at vi har gang i noget stort, og vi risikerer et eller andet. Da vi kører fra stadion efter kampen, bussen kører ud i området, og der står mennesker overalt på gaden ude foran, og de står bare og klapper af os. Der stod Danmark på vores bus, og der stod mennesker. Tusindvis af mexikanere stod bare og klappede af os. Tænkte vi er altså gang i et eller andet her, som er større, end vi selv er klar over. Ikke? Jeg har sidenhen sagt, at jeg tror, at den bedste markedsføring, der nogensinde er blevet lavet for Danmark, det var det, vi lavede med Mexico-holdet i 86. Danmark er aldrig blevet markedsført så godt, som vi gjorde dengang. Hvordan mærker du det i dag, at du er med på det hold? Jeg vil ikke sige, at jeg mærker så meget i dag, men jeg mærker det meget, da jeg kom tilbage til Italien. Altså, de forgudede os lige så meget. Jeg synes, det var helt fantastisk, den måde, vi spillede fodbold på, og det hold, vi havde. Så jo. Skal vi lige have en trøje til? Du har faktisk også en landsholdstrøje. Ja, det må ja vi snakkede jo lige EM i 84 Frankrig. Og her du skal lige have lidt mere lodret, sådan. Ja, der var det jo, det er Michel Platinis trøje, som dengang bliver EM-topscorer, Frankrig bliver europamester. Og, hvem skulle mands op det i gang med første kamp? Ja, det er jo en sjov historie også omkring det, for det Sepp Piontek kommer hen til mig dagen inden vi skal møde Frankrig. Og jeg står og spiller billard med Michael Laudrup. Og så kommer Sepp hen til mig og siger, hvordan dækker man ham Platini op? Og jeg havde jo set, hvordan Platini lavede mål i Italien hele tiden for Juventus. Masser af mål. Så jeg havde min idé om, hvordan han skulle dække sig op. Og det forklarede jeg selv. Jeg sagde, han er faktisk farligst, når holdet ikke har bolden. Det er omstillingen, han er farligst. Og alt det forklarede jeg Sepp. Og så næste dag, lige inden taktikmødet, kommer Sepp hen til mig og siger, Claus, du skal mandsopdække Platini. Jeg siger, jamen Sepp, det plejer at være mig, der bliver mandsopdækket ved eneste kamp. Jeg har aldrig mandsopdækket nogen før. Nej, men jeg synes, du skal gøre det. Så okay, den rolle påtager jeg mig gerne. Mm.
Og jeg synes, det gik faktisk super, super godt. Men bortset fra Platini har jo den, lige den havde den magiske periode, han var så super heldig, at han laver et skud, som rammer sig en busk i hovedet og snyder kvisten. 10 minutter før tid, eller altså, det var så super heldigt, at han får scoret den kamp. Men ellers så synes jeg faktisk, at det gik rigtig godt. Du gjorde det heller ikke noget, I tabte, for I kom, det, altså, I kom jo vi gik videre alligevel, ja. Og tabte så på ja, så at sige, Elkas straffespark der, fordi en eller anden skulle sparke over. Var du tæt ved at skulle sparke? Nej, for på det tidspunkt er jeg faktisk blevet vist ud. Du er blevet vist ud? Ja. Det er rigtigt. Ja. Jeg fik min anden advarsel i omkampen. Jeg løber op og ned med en eller anden spaniak hele tiden, og jeg hæver ham efter italienske vaner lidt i trøjen på et tidspunkt, og så fik jeg en advarsel mere, og så røg jeg ud. Så jeg skulle ikke have sparket. Om jeg skulle have sparket, det ved jeg faktisk ikke. Jeg var altid anden sparker i Pisa, og jeg sparkede straf i Lønby i gamle dage, men jeg var anden sparker i Pisa, så det kunne måske godt være sket. Okay, hvis du har fået femte strafspark, så havde været i finalen. Det ved jeg ikke, jeg kunne også have brændt. Vi siger til Elkær, når vi møder ham. Vores tid vil være gået, Claus, desværre. Der er enormt meget at snakke om, men jeg kan ikke lade være med at spørge dig, med den kæmpe kærlighed, du har til Italien, hvorfor bor du så i Virum? Ja, jeg har en endnu større kærlighed til min familie og til mine venner, blandt andet Michael Sefer, som vi ser der, så de har betydet meget mere for mig. Men jeg har jo også derfor valgt et arbejde bagefter, hvor jeg kunne komme til Italien hele tiden. Og derfor startede jeg på at lave noget import-eksport med Italien. Så jeg taler med Italien hver dag. Jeg taler italiensk hver dag. Jeg elsker Italien. Og det kan Sefer faktisk godt skrive under på. Prøv at høre, hvad han siger om dig og italiensk indflydelse. Han bliver langsomt italiener. Og det kommer jo helt til udtryk, da han kommer hjem igen, efter at have spillet dernede i Sydeuropa, så slutter han af med at spille et halvt år, tror jeg, eller noget den stil. Og der får han jo med alle de der gæster, han er jo helt italiensk, ikke? Og hår og briller og hele ordet, ikke? Så han er både italiener på banen og italiener uden for banen, og mad og vin, og så det går helt ind i hjertet på ham, det der Italien. Er det rigtigt? Jamen, chefer har fuldstændig ret. Jeg elsker Italien, og derfor blev jeg også ved med at have kontakt med dem, og har det hver eneste dag. Og jeg glæder mig til, at vi næste uge, chefer og jeg og de her gamle lympedrenge, vi skal ned til Pisa og gense de gamle venner og have nogle rigtig dejlige dage. Jeg skal lige stille et par... Vi skal også rafle her til sidst, for du får okay. Et raflebær fra Fred Høst for at være med i programmet her. Og skal jeg lige tease i næste uge, der kommer en anden stor fodboldspillers kone herind, nemlig afdøde Harald Nielsens kone, okay. Rudi. Ja. Hun kommer ind og fortæller om Guld Harald. Og så skal vi også snakke Saudi-Arabien, altså den spillerflugt, der er derned til. De vindergen er ret stort, er det rigtigt, Claus? Det er rigtigt, men når du nu lige nævner Harald, så er jeg nødt til at sige, at jeg havde en meget, meget stor kærlighed for Harald, og et meget stort forbillede i Harald. For Harald kom jo også til Italien og startede med at lave import og eksport af italienske lædervarer. Så jeg så ham altid som lidt et forbillede. Ja. Og da jeg startede med modebranchen og var inde med min lille firma Piro og hyggede mig, der kom Harald Nielsen altid over på vores stand, når vi var på udstillinger, og så snakkede vi fodbold og gamle dage. Så Harald og jeg, vi var faktisk meget tætte, og jeg beundrer ham meget som menneske, men også som forretningsmand. Mere om Harald i næste udgave om en uge af Vi Elsker Fodbold. Et par lynspørgsmål til sidst. Din tid som fodboldspiller, hvem er den bedste modspiller, du har haft? Den bedste modspiller? Ja, det er Diego Armando Maradona, uden sammenligning. Den bedste medspiller? Jamen, det kommer an på, hvordan man vurderer det. Og jeg vil sige, altså, der er selvfølgelig, at Michael Laudrup har været fantastisk at spille med som medspiller. Men hvis jeg skulle vælge en spiller, og hvis jeg var først at vælge at sige, ham vil jeg have på dit hold til den kamp, der skal spilles, så vil jeg vælge Søren Lerby. Okay. Og det er, fordi han er en fighter af Guds nåde. Han var en vinder af Guds nåde. Og jeg synes selv, jeg har lidt af de samme egenskaber. Men han vil stå nummer et. Hvad er din bedste kamp? Som Preben vil sige, dem har der jo været mange af. Men, ja. Men der var ingen tvivl om, at Norgeskampen, hvor vi vinder, og jeg laver to mål. Og den, vi startede med. Hvad? Ja, den, vi startede med. Ja, og vi kvalificerer os til VM. Den er i hvert fald den, som mange mennesker vil mene er min bedste kamp. Men for at være helt ærlig, så ved jeg det ikke. Nu får du et raflebær, som du kan tage med hjem, fordi ja, du elsker at spille, ikke også? Jo, jeg elsker at spille. Ja, ja. Når du rafler, det ved jeg også, I gør i mandeklubben. Ja. Hvad er det, snyd? Så kan vi spille snyd, ja. Okay, du begynder. Skal jeg spille snyd? Det er der, hvor man... Hvordan fanden man gør? Jeg skal kun have to terninger. Er vi ikke enige om det? Jo. Og så melder jeg et eller andet, og så skal du melde noget, der er højere. Og hvis du ikke kan melde højere, så må man løfte. Er det ikke noget med det? Jo, så kan man nemme mig. Og den er svær at ramme, den der. Ja. Du skal løfte den. Altså, man skal løfte den. Du kan se sådan her. Og så siger jeg. Nå, ja, så siger jeg, hvad der er i, men jeg vil godt kigge. Godt kigge. Så siger jeg et par fire, det er jo godt og højt. Ja, det er der ikke. Det er snyd.